Personlige pronomer, der står som direkte objekt. Personlige pronomer placeres anderledes på spansk end på dansk. I en sætning, hvor det personlige pronomen står som direkte objekt, placeres det foran det bøjede verbum. Her er et eksempel. På dansk, jeg ser dig. Vi laver en sætningsanalyse for at se, hvad de forskellige ord er i sætningen. Ser er vores verballed, og jeg er vores subjekt. Vi ser så dig, som bliver vores direkte objekt. Så oversætter vi. Jeg ser, det bliver veo, og ser dig, det bliver så til, når vi kigger i boksen med personlige pronomer, der står som direkte objekt. Derfor skal det direkte objekt stå, eller det personlige pronomen, der står som direkte objekt, stå foran det bøjede verbum. Og her indeholder det både verbum, så både subjekt og verbaled.